Godmorgen, Timmy. Du sover godt? Ja, ja. Hej, Eva. Hej, Arne. Y er det halve af x gange 4. 3 gange 4. Du ved det godt. 12. Ja. Jeg vil gerne flyttes til midter 0. Tak. Det er en sikret afdeling, det ved du godt, ikke? Ja. Rami, afdelingsleder. 017, der er med. Hvad fanden skal du ind hos 017? Du er udmærket klar over, at vi aldrig går ind til en fange alene, eller hvad? Jeg har 5 cigaretter. Jeg klager. Du har ikke nogen cigaretter. Fucking sovmand! Hvad for mig, mand! Han er observeret. Hvad helt præcist er det, der sker inde i cellen?